Disse facts kommer seriøst til at chokere og imponere dig. Her er 10 utrolige facts, du ikke kendte. Fact nummer 10. Dovendyr kan holde vejret længere end delfiner kan. Ved at bremse deres hjertefrekvens kan dovendyr holde vejret i op til 40 minutter. Delfiner skal komme op for at få luft efter cirka 10 minutter. Fact nummer 9. Æbler du køber i supermarkedet kan være et år gamle. Ja, dette fact kan få dig til at ændre den måde du spiser på. De friske æbler er ikke så friske igen. De plukkes normalt mellem august og november, dækkes af voks, varmluft tørres og sendes på køl. Efter 6-12 måneder lander de endelig på din dagligvarebutiks hylder. Fact nummer 8. Det største dyr i verden er blåhvalen. Den kan blive mellem 21-27 meter lang, mens den længste var 33,5 meter. Vægten kan komme op på 100-150 ton, altså lige så meget som en parkeringsplads fyldt med biler. Ret vildt. Fact nummer 7. Jeg ved ikke om du er klar over dette, men den mest berømte fodboldspiller er ham her. Han hedder Cristiano Ronaldo, og han har scoret over 807 mål gennem sin karriere. Han er også en af de mest velhavende sportsudøvere, da han har over 1 milliard dollars stående på sin konto. Fact nummer 6. Kender du det? Det gør du sikkert, men hvad du nok ikke har opdaget er, at de ligner hinanden rigtig meget. Her er et side by side, så du virkelig kan se, hvad jeg mener. Faktisk er de tvillinger, og tvillinger ligner tit hinanden. Jeg ved godt, det kan chokere mange af jer, men man bliver jo klogere hver dag. Fact nummer 5. Hvis du er chancen for at dø på et tidspunkt, stiger til 100% når man er født. Fact nummer 4. Symbolet M i McDonald's logoet står for det første bogstav i McDonald's, som er M. Mange har nok undret sig over, hvad det betyder, og det er svært at tro, men det er altså rigtigt. Fact nummer 3. Nogle gange om dagen kan man være så heldig at se en lysende kugle op i himlen. Den kaldes for solen, men pas på. Hvis du kigger lige direkte på den, kan det seriøst skade dine øjne. Du har sikkert ikke prøvet det før, så nu er du advaret. Fact nummer 2. Vidste du, at hver gang der går 60 sekunder her, så går der 1 minut i Afrika? Ja, det er svært at tro, men det passer rent faktisk. Hvad der er endnu vildere er, at der også går 1 minut på Nordpolen. Virkelig fantastisk at tænke på, da de ligger så langt væk fra hinanden. Fact nummer 1. Dette fact kommer nok til at ændre hele måden du ser verden på, så husk at smide et like. Men vidste du, at du lige nu trækker vejret?